Reality fylder meget i vores hverdag. Det viser sig, at størstedelen af de programmer, der bliver vist på de danske tv-kanaler, er reality. 9 ud af 10 programmer, der bliver set mest på TV3, er reality. Derfor har vi undersøgt, hvad reality er og hvad det gør ved os. Der findes 3 slags reality. Reality-serie, reality-magasin og reality-show. Ved reality-serie finder vi programmer som For Lækker til Love, De Unge Mødre, Sommer i Sunny Beach og andre programmer uden vært. Ved reality-magasin finder vi programmer som Station 2, Sporløs, Forfulgt og andre programmer med journalistisk vært. Til sidst har vi reality-showet, hvor vi finder programmer som X Factor, Paradise Hotel, Diva i Junglen og Fristed. Det er et gameshow, så der er altid en eller flere vindere. Reality show og serie er delt op i 2. Ved reality show er det delt op i konstrueret og almindelig rum. Ved konstrueret rum lever deltagerne i det samme sted i en længere periode. Det kunne være et program som Paradise Hotel og Fristed. Ved almindelig rum har deltagerne et liv ved siden af showet. Det kunne være programmer som f.eks. X Factor og Voice. Ved reality-serier er det delt op sådan, at man enten følger nogle bestemte personer i hvert afsnit. Det kunne være Familie fra Bryggen, eller man følger en bestemt person i nye omgivelser. Og det kunne være Danmark ifølge Bubber eller Haps, du er fanget. Det reality generelt går ud på, er at vække følelserne i os seere. Vi har via undersøgelser fundet ud af, at 75% af de omkring 100 tilfældige danskere, vi har spurgt, ser reality-tv. Ud af de 75% udgør de unge mellem 11 og 15 år 27%, og de unge mellem 16 og 20 udgør 25%. Så det viser os, at størstedelen af dem, vi har spurgt, som ser reality-tv, er unge mellem 11 og 20 år. Men hvorfor er reality så populært? Hvorfor er det, at vi ser det? Mange unge ser reality-tv, fordi de kan identificere sig med de unge deltagere i f.eks. Paradise Hotel. Derved finder de også ud af, hvordan de skal danne deres egen identitet ved at spejle sig med reality-deltagerne. Når de ser nogle personer dumme sig på tv, må de selv bedømme, om det er sådan, man burde opføre sig. Christopher Lasch er meget negativ og mener, at narcissismen præger reality-tv, og at det smitter af på den del af befolkningen, som ser reality-tv. Vi bliver egocentrerede og ser os selv som noget, vi ikke er. Derimod er Thomas Ziehe og Anthony Giddens meget positive omkring senmodernismen, hvor man selv danner sin identitet og ikke er bundet af, hvilken klasse en familie er i. Derfor mener de, at reality-tv er en god måde at identificere sig med andre personer og derved danne sin egen identitet.